Anders, I vandt 4-2 over Gentofte her for 2 dage siden. Har du et port til den kamp? Ja, jamen jeg synes, vi kommer godt ud faktisk til første periode. For hurtigt scoret det første mål, og så får vi også en forholdsvis hurtigt efter det andet mål 2-0. Så er det som om, vi begynder at give lidt ned, og anden periode, der vi får ikke hovedet med ud i omklædningsrummet, de scorer 2 mål i vores powerplay, hvilket er rigtig kritisabelt. Det har trænerne også pointeret, og så tredje periode er vi egentlig spilstyrende og i kontrol igen. Nu her om et par timer, så gælder det så Sønderjyske. Hvordan ser du så den kamp? Det bliver en tæt kamp. Det bliver garanteret en tæt kamp, som alle kampene egentlig har været for vores vedkommende mod Sønderjyske i år. Sønderjysk på hjemmebane er altid et svært sted at spille. Så ja, en tæt kamp, som vi forhåbentlig kan komme sejrsrig ud af. Det er nu her. Jeg kunne lige til at se programmet. I spillede i forgårs, I spiller i aften, I skal spille i morgen der. Hvordan kan man egentlig forberede sig både mentalt og fysisk på sådan et program der? Jamen, fysikken, den skal sidde der. Slutspillet, det er lige om hjørnen, så formen af det, den skal være. Den kommer ikke til at blive bedre, end den er nu. Mentalt, jamen, det er det, vi får penge for. Altså, det skal mere eller mindre også være der, i hvert fald for mit vedkommende. Jeg har prøvet det et par gange. Jeg ved ikke, om vi kan dække os ind under, eller nogen kan dække sig ind under undskyldning med, at de er stadig unge og det, men så må de så opveje med det mentale, med at de kan være lidt mere friske og end også gamle gutter. Apropos mentale, nu er du tilbage i Sønderjyske. Der har du jo haft en del oplevelser nede. Hvordan er det mentalt at sætte sig op til at møde sine gamle holdkammerater, sin gamle hjemmebane, hvor man egentlig har haft en del triumfer? Det er jo altid noget specielt, altså om det er her eller Herning. Nu, det her, det vil jeg sige, det er noget mere specielt end Herning. Jeg har oplevet lidt mere hernede. Ja, haft en lidt bedre tid hernede, synes jeg selv, i hvert fald rent hockeymæssigt. Så det er selvfølgelig specielt at komme tilbage, og som du selv siger, at spille mod en masse gutter, som man kender og egentlig kommer godt ud af det med. Altid. Tak skal du have. Rigtig god kamp i aften.